I et moderne velfærdssamfund er der mange ting, vi tager for givet. Har du tænkt over, hvor din energi kommer fra? Der er faktisk hjerner bag. Innovative og engagerede mennesker, der arbejder målrettet for, at deres viden kommer til at gøre en forskel. Ole, for eksempel. Han er el-ekspert. Det er ham, der sørger for, at du kan se i mørket. Det har han gjort i 25 år. Og med hans viden sikrer vi, at der altid er miljørigtige og økonomisk korrekte løsninger. Her er Pernille. Hun er med sin specialviden med til at sørge for, at du har rent drikkevand både nu og i fremtiden. Og så endda på en grøn og bæredygtig måde. Og Steffen, han projekterer nye vindmølleparker og sørger for, at vindmøllerne altid spinder og producerer miljørigtig strøm til dig. Maria her, hun er controller. Hun sikrer, at der er god forretning i det, vi laver. Hun igangsætter og leder fagligt tunge og økonomisk betydelige projektplaner og sørger for eksempel for, at din faktura er korrekt. De er bare fire ud af de mange medarbejdere, der udgør EV. Vi er en stor privat erhvervsvirksomhed. En virksomhed med mange grene, hvor vi hver dag udvikler vores kompetencer i meningsfyldt arbejde til gavn for vores kunders hverdag. Vi har rødderne i hjertet af trekantområdet, men udbyder en bred vifte af ydelser både nationalt og internationalt. Lige fra el, vand, varme og fiberbredbånd til energirådgivning og udvikling af fremtidens klimavenlige køretøjer. Vi driver en god og ansvarlig forretning med et højt aktivitetsniveau. Vi har et sundt fællesskab. Et fællesskab, vi er stolte af. Vil du være en del af det fællesskab, så søger vi lige nu kompetente og nyskabende medarbejdere med lyst til at skabe vores fremtid. Evig. Forretning med hjertet.